kendte katte. Især den her, det er Jule. Ja, vi takker dig. Det klør Hvor klør det? et vist sted. Hvor er det sted? Det vil jeg ikke sige på offentligt tv. Nå, men kattekilling er søde. Ja, vi takker dig. Hvorfor Du er har det? skabt en kattekilling. Stakkels kat. Hvad var det, du var ved at sige? Glem det. Har du en vits? Det er et komikershow, mand. Au. Herre, jeg elsker dig. Har du ikke en vits, mand? Du skal fyre af. Samle lige den fiskemad op. Og giv mig den kat. Nej, min kat. Jeg er ligeglad med den kat. Hvad og plus skal jeg gøre det her? Au. Skal vi ikke synge en Undskyld skal du have. Undskyld skal du have. Så synger vi. Nummer 13. Nummer 13. Ej, se jeg har monobryn. Du har ikke monobryn, du er bare født sådan. Det vil sige, du er født grim. Hvorfor har jeg Måne og sol. Måne og sol. Okay. Måne og sol, vand, luft og vind, og blomster og børn. Skabte vor Gud, ja, nej, sådan er det ikke. Er det ikke? Himmel og jord, alting er hans. Herre, vor Gud, vil vi takke. Herre, vi takker dig. Herre, vi priser dig. Herre, vi synger dit hellige navn. Okay, nu ved jeg ikke synge mig. Hvor det er den der. Vi takker dig. Herre, vi priser Hold kæft! Jeg kan ikke få en lyd i den der. Herre, vi takker dig. Ti stille. Slip mig! Min bare ryg faldt af. Det er bare sjovt, det der. Skal jeg hjem? Nej, det behøver du ikke. Bare vel.